Halløj! I dag der skal jeg simpelthen være sammen med Christian og Rask, og jeg skal filme guldtuben optagelser. Ej, drenge! Stop lige, drenge! Hvad laver I? Jeg skal lige med! Kalle, hvad fuck er det, I laver, mand? Jeg skulle lige starte vloggen. Men lige nu, der skal vi simpelthen ud og spise på... Et eller andet sted med spaghetti carbonara. Hvor skal vi hen, Rask? Vi skal på Vivaldi. Hvad siger du, Kalle? Man kan kun få nachos på Vivaldi. Med kylling. Kalle, hvad sker der? Det er bare fordi, det ikke er mit hus, så går alarmen af. Kom nu. Din alarm er frakoblet. Lav lige stemmen, Kalle. Din alarm er frakoblet. Din alarm er frakoblet. Det her, det er faktisk Krilles hus. Det er, vi snyder ikke. Selvfølgelig er det Krilles. Hvad laver du, Krille? Jeg kan ikke filme nu. Okay. Okay, Krille giver den gas derinde. Krille giver den gas. La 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 la. Åh, oh, ja. Nej. Okay, Kalle, slap af. Det der sker, det er, at vi stoppede, fordi vi skal tanke bil. Ja. Og I skal bare lige vide, det her, det er ikke vores bil. Nej. Vi kører kun i Audi. Det her, det er simpelthen Raskes mor. Ja, ja. Er det rigtig Rask? Det er bare dig, der er en lille duks. Det er min mors bil. Nu skal vi ned og have noget lækkert at spise. Og Rask, vi har fået rigtig mange kommentarer på, at folk synes, du er nuttet. Nej, tak. Og jeg driller. De synes, din bror er nuttet, Rask. Nå? Sebastian. Ja. Så ham skal vi snart lave nogle flere videoer med, var Rask? Jamen, jeg tror, at du var lidt tavlig mod ham. Du væltede ham. Nej, men han vil gerne alligevel. Ja, han vil gerne alligevel. Ja. Synes du ikke også, Sebastian er cute, Krille? Ja, jeg elsker Sebastian. Ja. Yeah. Så sidder vi her. Skål. Prøv at se den her cola. Skål, Rask. Skål. Skål, kom. Vi laver lige en træskål. Nej, den vej. Fyld den vej. Dreng. Skål på det. Kan du tage vand? Ja. Har du ikke noget delt til? Jeg glæder mig. Hvad så, Rask? Vi ses, drenge. Kys, kys, kys. Nej. Anton, han er kommet nu, og vi skal ind og filme guldtubeoptagelser. Glæder dig. Jeg er træt igen i dag. Anton, han er altid træt. Det er fordi, Anton kan ikke sove om natten. Jeg ved ikke, hvad han laver. Ja, så hvis der er nogen, der har nogle nattekurser, eller nej, det ved jeg ikke. Men vi skal ind og møde lakserytteren, og hvem mere? Alle mulige. Jeg tror bare, der er lakserytteren. Vini 7 og Anton ville have drikkevarer. Jeg plejer altid at købe den her med kiwi og jordbærsmag, men jeg tænker godt mig at prøve noget andet, men jeg ved ikke, om jeg skal tage appelsin eller mango. Den. Så er appelsin. Nu er vi kommet til Nørrebro, og det er her, hvor der er gang i den. Er det rigtigt, Anton? Det er rigtigt. Ja. Yes. Der er mange skud på sådan. Det er meget fascinerende med alle de arabiske tegn, der er. Jeg har sgu fået følger. Efter du begyndte at lægge mig op på internettet. Har du det? Jeg får en masse 12-årige følger. Du vil dø. Ja. Du må ikke dø, Laksi. Nej. Det er Pikachu i dag. Pikachu i dag. Jamen, det er noget en guldsmål. Vi skal til at filme, og det er Palles lejlighed her. Det er ikke herinde, vi skal filme. Hvor skal vi filme, Laksi? Det ved jeg ikke. Nå, okay. Jeg ved ikke. Vil I dø det, Jens? Det er 400 meter væk. Den var spot on, den der, Jens. Men vi skal filme en scene, hvor vi skal sidde i et badekar med Jens. Nå? Nej, ikke sammen med mig. Okay, vi kan godt lide. Vi skal lige... Folk derude, de tænker sig, at Jens er på deres alder. Nej, Jens, han er, hvor gammel er Jens? Jeg er 60 år. Ja, så der... Jens har børn og alt muligt, så... Du behøver sikkert sko med. Jamen, det har du nok ikke. Har du børn? Ja.
Okay. Men I kender dem ikke. Nej, det har du da ikke. Jeg ved ikke. Jamen, de tror på det. Ja. Hvad fanden er det, du laver, mand? Og til jer, der ikke kender ham her, det er simpelthen Danmarks bedste Snapchatter. Ja. Lakserytteren. Jeg ved ikke, om man skal kigge der eller der. Jeg plejer at kigge på iPhone-skærmen. Nå, jeg bare kigge der. Kig kom nu, lav roomtour. Fortæl lige om dit hus. Eller det er ikke hans hus, men det er Palaces. Jamen, hej alle sammen og velkommen til roomtour. Det her, jeg spiser min morgenmad. Det her, det er den, jeg spiser min morgenmad på. Sidde den lille Nutella med. Det her, hvor jeg dyrker yoga om morgenen. Luft til det. Det her, det er mit næste rum. Det her, jeg putter med alle mine bamser. For eksempel den her laksebamse. Så har jeg den her morgenkåb på. Sådan. Nå. Nu kalder min mor altså, så ses vi bare. Det var noget af en roomtour, vi lige fik der. Ja, det var den mest falske roomtour nu. Nej, det er sgu rigtigt. Men nu skal vi over til badkar, og vi bærer stativ for Jens, fordi han ikke selv kan bære det. Bare Jens. Ja. Jeg bærer ikke noget. Jeg bærer et par badbukser. Vi har shampoo med. Ja, der ser vi mange ud på badværelset. Jens, sig nu noget sjovt for helvede. Du må sgu selv vende på noget, jeg... på siden. Ja. Ellers hvis Anton sidder i badshorts deroppe. Jamen, jeg tænker mig også, at der skulle sidde en oppe. Ja. Eller en, der kommer ind. Anton sidder i, og jeg så popper op, og så kommer Albert ind. Ja. Der er også lige plads til mig. Hvad er skuldbåget? Ja, det kan være sjovt. Lad os gøre det. Det er altså noget af kamera, du har derovre, Jens. Det er Albert, ja. Der skal... Men altså, som sagt, vi er i gang med at filme til Guldtuben, og hvis I ikke ved, hvad Guldtuben er, så er det et kæmpe awardshow for alle os YouTuber. Så vi er i gang med at lave en sjov sketch, og det er så griner. Det er så lækkert. Hvad laver du, Laksi? Jeg træner lidt. Kan du være med på det her? Ja, ja. Hvis du så vil du kende, kan du? Jeg har taget 1000. Benene over mig. Benene over dig. Bliver det koldt, Laksi? Det må vi se. Nej, det er varmt. Altså, han har fået badehæt på. Okay. Hvor varmt er vandet, drenge? Så varmt. Det er en god temperatur til at gøre badehæt. Okay, så er du altså bare dybt den ned? Nej, du skal ikke dybt den, eller hvad? Ej. Bare snart, Laksi. Nej, det er sjovt. Jeg leger nu. Men hvis hans ben stikker op, ja. Så er det sådan. Og Anton, han ligner bare en mormor. Det er perfekt, jeg kommer. Ej, for helvede. Det er så grineren, vi laver sådan en aftenrutine, der bliver mega sjov. Det skal glæde jer til Guldtuben, det bliver så grineren. Og jeg skal også derinde af til drengene nu ind i badkar. I kan se, der er ikke så meget plads derinde, men altså... Yes! Jeg selv også sige, det er rigtig sjovt at arbejde sammen med nogle klikker derinde. Hva? Hvad skal jeg sige? Det er rigtig sjovt at arbejde sammen med nogle drenge. Det er rigtig sjovt med nogle drenge. Vi har lige filmet en meget akavet scene, hvor der ikke havde Anton. Ja, det var rigtig hyggeligt. Anton synes, det var hyggeligt. Hvad siger du, Laksi? Det var så hyggeligt. Nu er jeg bare behov for et bad bag. Dansk lille dreng. Så vil jeg stå og tage Laksi. Det var sgu da hyggeligt. Ja. Er det kort job? Er det din familie, Jens? Det er ikke min familie, næsten. Nå, okay. Han er sgu sød, ham Jens. Der mødte vi lige hele Jens' familie. Ja. Kæft, hvor er det godt, Jens. Så vi er en stor familie med Jens. Badbukser. Ja. Hej, drenge. Hej. Hvad så, drenge? Hej. Kan du lige give et shout-out til min kanal? Kom, shout-out, boys. Shout-out til MC. Shout-out til MC, mand. Vi ses, drenge. Pas på jer selv, Nørrebro er farligt. Ja, Nørrebro er rigtig farligt. Det er sjovt. Det er det søde. Du må ikke filme, når jeg ikke har sat hår. No? Okay. Hej, Carla. Så er Carla her. Yeah. Og Carla, hun er faktisk også vært på Guldtuben. Yes, det er nemlig det, jeg er. Glæder du dig, Carla? Ja, rigtig meget. Ja, vi glæder os. Vi har lige lavet en badescene. Hej. Det var skide godt. Er I så helt rene? Vi er helt rene. Jeg gider ikke have de her mere badebukser mere. Hvad gør vi, Atat? Jeg smider mig ned, der er cool. Jeg skulle lige skrevet fra Laksen og Anton og alle de andre, fordi nu skal jeg ind og have teoritime, fordi jeg har startet på kørekort, det har jeg sagt før. Så efter teoritime, der skal jeg noget meget spændende. Noget med indspil og måske at det er en ny sang. Hey, jeg sagde ikke for meget. Så det skal I glæde jer til.
igen, når vi skal køre forbi holdende køretøj. Så bliver det sådan lidt her. Bare kom. Hvorfor er det altid mig? Vi er til teoritime nu, og det går skide godt. Vi skal til at svare på prøver. Philip, kig i kameraet. Ja, det er fedt, ikke? Jo, det er rigtig fedt. Ja, ja, ja. Hvorfor er det altid mig, Albert? Det er så dejligt. Fordi du er den sødeste, Philip, og folk elsker dig. Det er Max' far. Det er Max Marsh's far. Så er drengene her. Ja. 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 Det var smutte. Nå, drenge, jeg kan sgu ikke hænge med, jeg skal smutte. Vi ses. High five. Ses. Yes. Hej, hej. Jeg er lige blevet hentet af the one and only Tranto. Tranto. Tranto, han har faktisk også medvirket i nogle videoer på nogle Plego, hvor han spiller lidt rolle og lidt Brian og sådan. Men han er flink i virkeligheden. Det er rigtigt nok. Okay, der lød lidt som den her rolle der. Men mig og Tranto, vi skal jo hjem og lave noget hemmeligt projekt. Altså, vi siger ikke for meget, men altså, vi laver en sang. Oh yes, der sagde vi det. Ja. Men vi siger ikke mere. Og den er bare god. Den bliver så god. Prøv at det bliver hitet. Og I skal glæde jer, og I skal streame den og like den. Skriv lige ned i kommentar, hvis I glæder jer til en sang for mig. Og se neonlyset, Albert. Neonlys? Ej, hvor er det vildt, mand. Neonlys. Vi skal til at indspille om lidt, men vi skal lige varme stemmerne. Eller Tranto skal ikke synge, det er bare mere mig. Ja. Kan du ikke synge, Tranto? Vi laver sådan en sang der. Vi har været i gang nede hos far i noget tid. Er det godt, far? Tror du, det bliver godt? Hold kæft, hvor bliver det godt. Ved du hvad, den her gang, der sang du den rigtig godt ind. Altså helt ærligt, du havde den. Jeg synes, jeg synes det gik godt helt ærligt. Kan vi bare høre lidt? Hun vil have en hørerup. Nej, som kun tænker på køen. Han føler som en virtil på Michelin. Og så kommer der lige en her. Ja, skal vi tage den her, far? Ja, bare... Men når hun går... Ja, det er godt, så hører.